hvad drejer det her så? Kan du huske din mor? Nu er vi grund til at tro, at din mor, hun stadigvæk er i live. Cyberdivision. Lad os se, hvad der er i skjulet. Vi bliver angrebet. De har fat i noget, der hedder Zeus-filerne. Hvad laver du? Det er min mor. Få lavet en efterlysning på dem. For hvad? For at lade den 13-årige hackers? Klar til at rykke ind. Det er politiet. Vis jeres hænder.